Den her video den er til dig, der kan lave boxplot i Excel eller GeoGebra, men mangler mere forståelse i, hvad det er, at diagrammerne viser her. Her har jeg et eksempel på to klasser, der går på VUC, der har haft temadag om sundhed og motion. Kursisterne skulle løbe eller gå så langt de kunne på 2 timer. Så har jeg altså klasse A, der er blå, og klasse B, der er grøn. Hvad er det egentlig, statistikken viser her, efter boxplotten er lavet her? Ja, hvis du har styr på minimum og maksværdi, og median og første kvartil og sådan nogle ting, så kan du jo se, at medianen her i klasse B passede med første kvartil i klasse A. Ja, det betyder jo, at her har jeg 50%. Jeg har 50% af klasse B, der løber 11 km eller længere end 11 km. Hvis jeg så skal sammenligne med klasse A, ja, der har jeg faktisk 75%, der løber 11 km eller længere end 11 km. Så 50% af klasse B løber et sted mellem 11 og 19 km, hvor 75% af klasse A her løber et sted mellem 11 og 20 km. Så man kunne sige, at i hvert fald 75% af klasse A er enten i lige så god form eller i bedre form end klasse B. Hvis jeg så kigger her i den anden ende, så kan jeg også se, at jeg har altså enkelte i klasse A, der på 2 timer kun er nået 3 km. Så min minimumsværdi i klasse A er altså 3 km. Min minimumsværdi i klasse B er 4 km. Så klasse A indeholder altså nogle kursister i klart bedste form, og nogle kursister i klart dårligste form. Hvis jeg så ser på min median, hvor jeg har, der viser 50%, så kan jeg jo sige, at 50% af klasse A, jeg løber enten 14 km eller mere, hvor 50% af klasse B, jeg kun løber 11 km eller mere. Så umiddelbart, når jeg kigger på graferne, så vil jeg vurdere, at klasse A er i bedst form, men har også enkelte, der er i dårligst form. Vi kan også kigge på spredningen. Spredningen kunne man også kalde variationsbredden. Variationsbredden er største værdien minus mindste værdien. Så her har jeg 20 minus 3. Så variationsbredden her er 17 km. Der er altså 17 km imellem den, der kommer længst, og den, der kommer kortest. Der er lidt mindre spredning i klasse B, fordi der har jeg en største værdi på 19, og en mindste værdi på 15. Så det var en lille smule om, hvordan man kunne se på grafen, og hvad det er, graferne viser, når man har med boxplot at gøre. God arbejdslyst.